bolden den anden vej, så dribler man den anden vej. Okay, prøver vi. Ja, ja. Stadigvæk uden at stå ind i hinanden, jo. Prøver man at dribler den anden vej. Ja, det er godt. Godt, Claus. Så kan vi komme væk fra modstanderen af. Og Danmark spiller mod Portugal i aften. Er der nogen, der skal se kampen i aften? Ja! Okay, den tror jeg, der vinder. Danmark! Der skal drible, hvordan ser det ud? Rigtig gammel mand, der skal drible. Hvor spiller han hen?